Nej, det er de ikke. Suzuki ind. Så det er en af de dårligere kampe, jeg har set videre spille. Men de kan stadigvæk ikke score på de chancer, de får. Suzuki op mod Ohe. Så kommer Kleiber med i løbeduel med Reinholdt. Ud til et indkast ender det med, og mens spilleren lige trisser frem til det, kan vi komme ned til dig, Kian Fornuti. Skævert fra Stenderup, sender Suzuki i en god position. Dårlig afslutning. Faktisk involveret i begge de første scoringer mod HIK i midtugen i pokalturneringen. Den første scoring fra mens er det samme. Brøndby i overtal. Spelman strækker sig. Suzuki. Sigte efter overstregen, og OB var det hold, der har skilt Hvidovre ad i allermest udtalt grad med 5-1-sejren her i Hvidovre. Brøndby ruller frem igen. Kleiber op mod Suzuki. Og kommer ud af Djukic mod FC København, men Brøndbys fans har så meget at rette ryggen over i øjeblikket. Deres formkurve er god. Deres spiller fint. Profiler, offensive profiler. Så er der andre takter i Brøndby. Så ud til, at de ender med at være et point på førstepladsen. Suzuki. Sofian Ohe. Nu går Evian med på midten. Hilok, der sparker forbi bolden. Ohe ud til Suzuki. Stenderup en bold lige op til Radosevic. Evian, Suzuki kommer afsted, så er det muligheden for Suzuki, det er smart. Og så er der lukket i slaget om Vestegnen, indskiftet Yuito Suzuki. 3-0 til Brøndby. Hans første Superliga-mål, og hvilken uge for Suzuki med mål mod HIK i pokalturneringen, og nu også i Superligaen. Game over. Og tomme blikke på Per Fransen og kollegerne. Ja, det er game over, sagt. Og så lidt unødvendigt. Stænder op den her bold her lige op, hvor det gør allermest ondt. Flot touch, altså første touchet fra en Suzuki afsted. Sofian Ohe er fandt også. Den er ubehagelig, den der på Stenderup. Stenderup, Suzuki. Den vinder Suzuki. Stenderup får screenet ham af. Og... ja, løser den. Det var en grim bold. Der får han måske lidt muligheder for i den kommende udgave en tur til Viby pokalen. Det tror jeg ikke, det var. Nej. Suzuki. Finder Svartau. Kleiber. Suzuki. En aflevering ud mod Mensa. Og vi skal rose for at bringe mange folk med i omstillingerne, selvom kampen er afgjort. Men der var virkelig klasseforskel i dag, det har der været. Suzuki er der lige en enkelt at gå hjem på. Kleiber. Til Hvidovre, det var der ikke. Der er punktum på Hvidovre Stadion i mødet mellem lillebror og storebror på den københavnske Vestegn. Jesper Sørensen og Brøndby vinder komfortabelt med cifrene 3-0, blandt andet på mål af indskiftet Suzuki.